Vi ses. Det er fint. Jeg fandme, hvad jeg finder det. Ja, det er ordentligt. Det er til den nye lejlighed, du ved. Ej! Katastrofe. Katastrofe. Jeg sagde det lige til dig. Pis. Så er vi ankommet til stedet. Hvorfor skal du tale de store? De er jo lort. Skal lige have en roomtour her. Så vi starter med Rævehulen. The best of the best. Fordi der er terrasse med stol. Helt fint møbleret. Dejligt rummeligt. Så har vi toilet derovre. Det vil jeg ikke gå nærmere i detaljen med. Så har vi mansion nummer 2. Dejligt sted. Der er ting, man kan hænge ting op på her. Det er sgu fine sager. Så har, og så har vi lige smidt vores ting indtil videre om igen. Dejligt rummeligt. Og det har hårdarbejdende folk her i gang. Og så tror jeg lige at hoppe over på gyngen i stedet, fordi det er det, hvis det jeg kan holde til. Ja, se om det går galt det her. Så er vi kommet. Ja. Så er pyromanerne i gang, hva'? Pyromanerne er i gang. Velkommen til. Kunne I finde det? Ja. Ja, det var fint, der var skiltet. Nå. Dancing med fra bilen. Ja, hyggeligt. Hey, Vi skal også være nogle koordinater i laboren, altså. har du en Hvorfor? Det kan jo alt muligt op. Vi har også tegninger med her. Stærkt. Det er dejligt. Vi kommer også til skak med. Vi skal have et game, så. Vi skal have et game. Alle ved, det aldrig har skat. Det er bare et stykke vindueskarm, man har taget med. Jamen, vi skulle da ud. Jeg har også taget brænde med. Det var okay. Den her, den får I ikke. Så det er den der. Drenge, der hænger en skraldespand herovre. Ja. Det er bare til alt skrald. Du må gerne affaldssortere. Vi skal. Det hvide og de 7 små poser. Hey. Hænger du om den der? Perfekt. Det var det. Nej, den skal hænge over vipsebordet. Det plejer Er den. den klar nu, drenge? Prøv at se her. Ja, jeg tror, den er ved at være der. Du kommer godt nok til at sove hårdt i nat. Det er shotskak. Nej. Hvad? Er det papir? Ja, det er 3D-printet, ja. Så passer det. Har du selv lavet det? Så ryger de ind i sådan en her. Har du lavet det? Jeg har printet det. Sejt. Hvem er hvem her? Du har tabt. Og så bliver de så store her. Mængden af brænde, de har her, det gør, at det der, de varmer. Ja, det ved jeg godt. Men det man kunne gøre, lige fjerne de to øverste. Hvor er du dygtig. Nej, det er næsten ikke engang brændt. Du skal ikke stikke Lækkert. fingeren ned i det. Det kan ikke. Ej, den er også god. Du skal ikke stikke fingeren ned i de fyldede burger. Ej, ikke. Det skal lade være med. Ej, din er næsten flot. Flot pølse. Instagram worth. Ja, virkelig. Ja, du er voldt. Det var en 10'er. Nui. Hvis jeg vinder den her, så stopper jeg. Wow. What, dude? Oh my god, må jeg tage sådan en her? Thank you. Fuck og luksus. Christian, kan du pause det til kun? Hvad fanden laver I? Det var Så kunne I være her. hold kæft. Ja, du var i Lidl. Hej Patty. Hvem er vist tilbøjelig til at få kontakten over Minecraft? Let's go. Det var venligt med. Selv hvem kunne se, at det var sexy. Der er en gris ind også, der er ved at dø i løbet af hele... En gris. Hvad så det her, mand? Har I frosset i nat? Jeg har sovet med denne her. Okay. Hvor fanden er Benja? Han er ude at skide. Åh nej. Nej, det kan ikke ud og se, hvordan han har det. Kunne du holde varmen i nat? Ja. Nå, men det er bare os andre, der er fucking... Det må jeg sige. Wow. Har du... Hvordan har du haft det her i nat? Altså, Godmorgen, folket. Hvad så, Patty? Har du frosset? det er koldt.
Oh my fucking god, men jeg tror aldrig nu siden har jeg fryst så meget. Jeg ryster stadig. Nå, hvad siger chef? Du siger, ja. Hvad har du gang i? Bon appetit. Bon appetit. Jeg tror faktisk, vi har brugt mere her. Ja, det er Chef Mike, der er i gang. Who the fuck is Chef Mike? It's the microwave. Så skal der rigeligt med fucking hvidløgspulver. Ja, det skal jeg da lige lov for. Det er dejligt. Altså, ikke engang godmorgen Danmark er så idyllisk her. Hvad så der? Jeg tror, de kan lide det. Det ser de der kartofler, bare lige for lige at se. Der er også kartofler i. Det er godt. Det er godt til at tyde noget mere, og lade de færdige. Er den varm? Det er varmt. Man kan mærke den suppe, den bliver sparket ud. Jeg er ikke det pøs med, altså! Det er ligesom at spille Tekken. Det var den Street Fighter. Jo, ind i bålet med det lort. Det. Jeg vil bare lige være med at æse den helt op. Sådan har jeg håbet. Lidt tilfældigt. Så varm den faktisk ikke. Ja, kom så Christian! Ej, hvor er du god. Nej, bare rundt på det. Får du taget noget sol, Magnus? Ja. Lady, hear me tonight. Feeling. Klap med hænderne, klap med hænderne! Ej, det skal være meget til tempo. Er du okay? Hvad har du lavet her, Mutter? Jeg har lavet halal-pølser. Halal-pølser. Wow. Det her, det er kun til mig. Det deler vi. Okay. Ikke dårligt. Nå. Jeg skylder lige den her igen, og så tror jeg, så gider vi ikke sige, der er mere i det, vel? Der er der ikke mere. Nej, der er det ikke. Nej, det er det. Sound good. Nå, I har rigtig gang i opvasken. Nej, nu har vi head chef. Hej. Hvordan synes du, det er gået i dag? Det er faktisk er gået over al forventning. Gjorde det? Det sgu gået godt. I forhold til, at jeg var lige ved at blive tværet ud. Først som dommer i ølbowling, og så som deltager med 2 hold, der havde mig. Så synes jeg klarede det godt. Hvad har det været det sværeste i dag? Det er bare at se lige, egentlig. Se lige. Hej. Ej. Okay, den er nødt til at lige tage. Hvad er det? Do it for the gram. Hvad er det? Ej, det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke. Du tager det for mig. Nej, jeg har taget en af Nej, prøv. Jeg knækker mig. Nej. Og den opgav vi. Er der en eller anden ritual, eller det var helt lige Nej, der? du skal bare have lige og hold den i munden, Ja. Der er en til. Er der pand på? Patrick i vildmarken. Ja, der er ikke mere sanitet. Jeg bliver baby. Jeg tror babyserviet er godt nok. Hej Magnus. Har du skidt i dag? Nej, ikke nu. Jeg skal om 10 minutter. Okay, skal vi godt. Jeg vidste, det var vigtigt at få snore og håndtryk der. Ja, det er skide godt. Er du klar? Top nu. Let's go. Jeg har lige fået den til. Hvorfor nogen? Ja, de 2 der også, så de Lunds, de skal lige vendes 12 gange. Så er der nogen, der skal have lidt ondt i maven. Det er med minutter, jeg var sådan, jeg står og kigger, jeg står og sådan, alt er godt, alt er dejligt. Der er no way. Jeg sidder og tænker på kassedamen, da du kommer tilbage med sådan 2 kasser der, ikke? Man skal dippe det ind til noget. Fuck det, mand! Man skal dippe det i noget voks. Jeg gør det derhjemme. Jeg er klar. Der er brev. Pisse.
Ja, vi tager lige 10 minutter alle sammen, hvor vi lige rydder alt det, vi kan op. Alle sammen. Alle. Ja, kom I nu i gang, så står jeg lige og kigger her. Kæft, vi er langt væk nu. Hvad så, Patty? Kan du finde rundt? Hvor skal vi hen? Jeg ved det faktisk ikke, men det er langt væk. Vi har gået rigtig langt. Vi er en mand ned. Skal vi en mand ned? Ja, det er faktisk rigtigt. Pisse os. Altså, stræk bare den her mark her. Vi har været der nu. Hvad mener du? Vi skal ikke den vej. Vi skal ikke den vej. Nej, altså hvis der ikke var den her mark her, ikke også? For vi har jo gået sådan nærmest Modasa logic. Nej, prøv lige at forestille dig. Vi har gået sådan her. Vi går bare Prøv lige at tegne det igen. Vi går bare sådan her. Altså, Pythagoras. Pythagoras selv det. Ja. Ja, men Modasa har faktisk en pointe. Jeg tror bare, det kunne godt være en smutvej. Jamen, så skal vi finde vores eget terræn opad. Jeg vil rigtig gerne røre ved et elektrisk hegn. Det kan faktisk være en mega god smutvej, det her. Også fordi de andre, de er gået langt videre. Jo, det er nemlig det der. Jeg tror, det er lige der. Fuck, ej, der er ikke... Stemningen er tilbage. Stemningen er tilbage. Fuck de andre, vi får alt. Det kan være, de har den. Men vi er fucking skildpadden. Og vi ender med at være først. Hvordan kan du gå fra at sige, kom nu, drengene, vi er in this race, til at du ser sådan en pisbjerg og tænker... Vi står over hegnet nu, drengene. Nej. Shit, det kan faktisk godt være. Nej, det er løgn. Det kan faktisk godt være, I er ude i. Vi skal over hegnet her, drenge. Det er lige her, fordi vi skal mærke, om der er strøm. Skal vi mærke, om der er strøm? Prøv lige mærke. Det skal vi faktisk. Vi skal herover. Jeg hopper her. Jeg kan godt hoppe over der. Det kan jeg også godt. Hvem starter? Åker først. Prøv at se, hvad betyder det der? Kan det indikere, at der er noget strøm? Ja. Du kan godt hoppe over her. Man kan godt hoppe over her. Men er der ikke en, der lige vil, hvordan lige holder hånden? Sæt du bare, hvis du bare banker din hånd. Men jeg prøver lige at komme her. Nej, Bare hold mig her. Det, ja. Hold mig lige Nej, hånden. du skal ikke holde dem, så får du stået. Fik du noget? Nej. Så har du... Hvad mener med fik du noget? Fuck dig, mand! Rudo, der er ved at bestige duen her. Virkelig. Hold da kæft, det er hårdt. Kom nu, må der så ligge noget bære? Hvor langt ved vi? Vi skal nok tælle, hvor mange gange der er. 25, Christian. Tak. Pas på. Kom, Krille. Så kunne I være her. Kæft, det var hårdt. Ja, det var hårdt. Det var nok flot. Sand. Også. Fedt. Den har været der længe. Der var varmt derovre. Ja, det er der faktisk. Gør dagens Lister K. Se de folk derude lykke. Bare går i stå. Lad dem lege i livstræets krone. Er der ingen, der har sagt dem, at de slår sig selv ihjel? Lad dem lege i livstræets krone. Lad dem føle, at livet er stort. Lad dem skue de blå horisonter og himmelvælvingens bord. Ding, ding. Kom så, drenge! Nej? Hvorfor er du så tidligt op? Fordi I er Ja, fair. Er du gået i ølene? Ja, fair. men helst ikke også øl. Ja, det er 7-8 dage nu. For øl.
Ja, præcis. Men det er et tomandsjob, det her. Du kan ikke gøre det selv. Nej, det kan man ikke. Det er lort. Jeg kan ikke forstå, hvorfor det skal laves så bøvlet, for ellers selv var der nu. It's a beautiful day being